Og Gitte, det er jo hende, der har ham der, den væk for kæreste. Jamen, vi fik en mail fra højt på Facebook. Hvad siger Gitte? Det er godt. Hvad er Gitte? Hvad er Gitte? Flot, det der. Hvad er Gitte? Super! Kom så det sidste! Woo! Flot, Gitte. Og tid, hvad er tid? Jeg kan desværre ikke se tiden. Flot løb. Så er det Gitte og Godis i springløbet her til EU. Ah, se den hund med en ordentlig fører. Synes du ikke, Christine? Ej. Undskyld, Gitte. Hvad, Gitte? Det er langt flot. Det går bedre, end når det er Preben, der løber med ham, synes jeg. Synes du ikke, Christine? Now we have number 151. Så er der min backup kamera med. Better to be safe. Sammen kan se, hvis den er bedst. Jeg filmer alligevel, selvom hun er fisket.